Det er, man kan føle det hele, stille og roligt. Og jeg også tænke på folkene, der går ned på jorden. Det er møg behager. Ingen vægt, der er vist, ingen lysnål, ingenting. Stiholt Hydraulic has sold Hundborg Transport, a mini crane from one of the world's largest crane companies, Italian Jekko. De er meget tilfreds med vores kran. The model is a SPX 650. Rune? Ja. Og så har vi monteret glassuge på, så vi kan hejse op på alle etager. The University College in Kolding, Denmark is constructing a new building for graphic communication and other fields of study. The crane can reach 5 floors up, but is so compact that it easily passes through the narrow doorways on its way into the building's atrium courtyard. Today, manager Claus Hundborg himself controls the crane on this challenging mission. Bygning med mange træls hjørner og kanter og skæve flader. Og jamen, så ringer vi til Claus. Jamen, pas på, at emnerne ikke støder ind i kranen, for det er jo trods alt glas i kranen og diverse trapper og værn, der er rundt omkring bygningen. Så får du snart travlt med at køre glas væk heroppe. Er jo formet på en meget mystisk måde, så det giver nogle udfordringer. Men det kører meget præcist. Så en sted som her, der er bygningen jo lukket udefra. Jamen, vi har alle sammen lært her på det sidste stykke tid, at vi skal tænke mere grønt, så det er vi så begyndt på at gøre nu. Og skal vi have en dieselmotor til at stå hernede og hakke det hele, så er der ingen mennesker, der kan gå herinde. Og derfor netop investeret i en på lithiumbatterier. Så det betyder faktisk alt. Der er mange fordele ved det. Det kører bare uden glasset, hopper ikke, og det kører. Ja, det kører lige hen til jer. Fantastisk maskine.